foråret af 1960. Murerne og tømmerne er lige gået i gang med at bygge et nyt vartegn for Aarhus, Bogtårnet. 3 år senere står det færdigt. På bjerget over byen, 44 meter højt, uden vinduer, men med altaner, og beklædt med universitetets karakteristiske gule mursten. Og i dag, her 50 år efter, råder de 18 etager her bag mig i krydset mellem Langelandsgade og Ringgaden, og ikke mindre end 4 millioner bøger, tidsskrifter og andet materiale. Hvad tænker du, når jeg siger Bogtårnet? Så tænker jeg på Aarhus Universitets mange bøger. Men selv Bogtårnet er jo ikke åbent normalt, men en god udsigt derude i parken. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad Bogtårnet er, må jeg indrømme. Ja, det er faktisk lidt et mystisk tårn, som mange har en forestilling om, men som de færreste har besøgt. Men det skal vi nu her i dag. Jeg har en aftale med bibliotekskonsulent Hugo Skov. Goddag, Hugo. Goddag. Velkommen til. Kan jeg få en rundvisning i Bogtårnet i dag? Det kan du godt. Det kan godt. Ja, det vil jeg meget gerne. Det hvor skal en fornøjelse. Vi starter med at gå ned i kælderen. Ja, vi begynder flere meter under jorden, hvor kun bibliotekarerne kommer til dagligt. Nu kommer vi hen til noget af det mere sådan historiske. I begyndelsen af 60'erne var den kolde krig rigtig kold, og kælderen blev bygget som beskyttelsesrum. Et hemmeligt rum gemmer den dag i dag på et lille stykke koldkrigshistorie. Jeg tror, det var indgangen til Fort Knox, det her. Ja, det skal man tro. Men det er det ikke. Det er indgangen til en tunnel, som engang førte under Ringgaden til en bunker på den anden side. Og det var simpelthen en flugtvej i tilfælde af krig. Men der er hverken flugtvej eller bunker, så vi lukker jerndøren til den kolde krig. Jeg synes, vi skal gå ovenpå og kigge lidt. Det her nede, det er i dag vores arkivetage. Og så kan du spørge mig, hvad er arkiv for noget? Jamen, det er alt det, som vi på forskellige tidspunkter har ment havde perifer værdi, og det har vi så jagt hernede. Det kan være gamle vejvisere, kataloger, som ingen længere kender, og for længst glemte ungdomsromaner. Det kan lånes. Det kan lånes, og vejvisere bruges jo utroligt tit af slægtsforskere og sådan noget, til at finde ud af, om tante Agathe, hun virkelig havde et ismejeri i Bredgade. Prøv lige at se her. NIF, Nationalbankens Idrætsforening, nyt. Loven om pligtaflevering blev indført i 1902 og betyder, at Bogtårnet i princippet har alle tidsskrifter og alle musikudgivelser, der nogensinde er udgivet i Danmark. Nyt fra Maribo, flyveplads. Ja, den vidste du slet ikke var der, vel? Det må jeg sige, det er en af de få publikationer, jeg ikke har hørt om. Findes det her? Det praler vi af. Det Kongelige Bibliotek siger, at de har mere end os, og det kan godt være det rigtigt. Det orker jeg ikke at slås med dem om. Jeg synes, det er lidt uinteressant. Så vi haster videre til noget, der er interessant. For eksempel, hvad der gemmer sig bag gitrene i det her hjørne af kælderen. Herinde bagved gemmer vi nogle af de mere værdifulde ting. Og hvad kan det være? Det kan være meget værdifulde bøger, det kan være meget værdifuldt materiale, det kan være maskiner, som vi ikke kan erstatte og sådan noget. Der er mange forskellige ting. Og derfor får vi heller ikke lov til at komme ind på den anden side af træmmerne. Så vi fortsætter og støder på endnu en hemmelig dør. Derinde er det. Ja, derinde bag jerndøren gemmer sig det, man kalder boghistorisk sjældne værker. Og side om side med dem står, måske overraskende, en ganske betydelig samling af danske pornoblade. Så derinde ligger Weekend 6 årgang 1970. Det kunne det godt være. Men Huskov vil heller ikke lukke os herind. Han har vist ikke nøglen, og han er heller ikke særlig travlt med at finde den. Men hvorfor er det lige, at Vestdanmarks største samling af eksklusiv vintage porno skal være så hemmelig? Og det skyldes, at vi har valgt på et tidspunkt at sige, at det her det er følsomt materiale. Det er følsomt på den måde, at det er unikt, og der kommer folk, som indimellem skal se det til forskningsmæssige øje med eller andet. Vi blander os ikke i, om vi synes, det er god eller dårlig smag. Det kunne være en risiko at have det liggende frit fremme. Men en risiko for hvad? For tyveri eller for at nogen skulle ønske at ødelægge det. Altså, der kan jo være begge tilgange til det, så vi har garderet os på den måde. Vi forlader kælderen og de hemmelige rum og bevæger os op i tårnet. I dag er det bibliotekarerne, der bruger elevatoren. Men frem til 1995 var etagen bemandet med studerende, der sad og ventede på, at bestillingerne blev skudt op med små metalpatroner. Ja, og der puttede man så bestillingssedlerne ind, og så fik Herluf til 10. og 11. og 12. etage. Dem fik han så ikke, og så suges den afsted gennem sådan et sindrigt rørsystem og landede op på 10. hvor Herluf var, så tog han så eksploderede han de 3 etager. Og når så Herluf eller en anden student der medhjælper havde fundet bøgerne, så blev de sendt ned til udlevering på en helt særlig bogelevator. De blev simpelthen smidt ind på sådan nogle små elevatorhylder, der kørte i et bånd op på 17 og så ned igen på den. Altså, ligesom nøjagtigt som du ser på Christiansborg, de elevatorer. Men betyder det i dag, at der faktisk altså der er mere manuelt arbejde i det? De bliver hentet af personer? Ja, de bliver læst på bogvognen. Det der er jo mere moderne. Fuldstændig rigtigt, men det kunne ikke følge med til det. Altså, mængderne er så store, så det kan simpelthen ikke følge med til det.
Derfor er det mere rationelt at smide det hele på en stor bogvogn til køkkenet. Bogtårnet var oprindeligt tænkt som et mindre byggeri, men heldigvis var der folk, der hurtigt indså, at plads altid ville være det helt store problem i tårnet, så der bliver konstant flyttet og ommøbleret. I dag er moderne high-tech-reoler med til at skaffe mere end 112 km hylder. Det er lidt mere high-tech hernede. Det er sådan noget tilsvarende noget, vi skal installere derop på de øverste etager. Og det var netop mellem de her reoler, at der en aften forsvandt en svensk bibliotekar under en rundvisning. Lyset gik ud. Og han var falden over sådan en bog, han stod og kiggede på, og vi andre, vi fortsatte turen. Så kom vi op, og så var der sådan lidt anretning, kaffe og te og ost og sådan noget. Og så er der en af de andre svensker, der siger, hvor er Jønsson? Ja, det vidste vi jo ikke. Vi anede ikke, hvem Jønsson var heller. Så. Jamen, han mangler. Nå. Så startede vi med at gå rundt i hele, og så fandt vi ham ude i en af kældrene. Han vi tydeligt hørte, at vi kom ud. Hallo! Hallo! Der stod en bælragende mørkt. Hvor længe han har nok stået derude i en trekvarter eller sådan noget. Det er altså lang tid at stå i. Det er godt, svensker ikke så let går i panik. Vi har set kælderens hemmeligheder, eller i hvert fald hørt om dem. Og vi har været på midteretagerne, hvor bogtrafikken er størst i det daglige. Nu vil Hugo Skov tage os med til toppen, hvor der i dag sjældent kommer nogen. Men sådan var det ikke før 1985. I mange år havde den danske stat en mand siddende heroppe på toppen, alene for at holde øje med, om russerne nu var på vej ind over Aarhusbugten. Det var her omkring et luftmeldekorps, der havde deres lille kontor. Hvor de så havde kigget ud over bugten. Der sad simpelthen en mand herinde rent og kiggede efter russere. Efter russere, efter fly, som trængte ind over, eller alt muligt. Det var opgaven. Var der ikke en barmhjertig bibliotekar, der i ny og næ kom og stak den arme mand en bog, så han havde lidt at tage sig til? Og det tror jeg nok. Men det var ikke noget, vi snakkede om. Vi snakkede det hele sikkert ikke om, at de var her. Og det er sådan noget, der er underligt. Ikke? Fordi vi vidste det godt alt sammen, men det var ikke noget, der på nogen som helst måde optog os. Så vi jo mere optaget, hvis der kom duer indenfor her. Elevatoren går til 17. etage, men vi kan faktisk komme lidt højere op, viser det sig. Det er 18. etage statsbiblioteket. Og jeg er helt sikker på, at det her det er hensyn til at kunne smide ting ind og ud og flugt og alt muligt. Den tager vi lige én gang til. Og jeg er helt sikker på, at det her det er hensyn til at kunne smide ting ind og ud og flugt og alt muligt. Vi skynder os at lukke for verdens højeste og uden tvivl farligste flugtvej. Og beder en stille bøn til, at den aldrig kommer i brug. Tak for hjælpen. Det siger vi også og tager trappen ned til landjorden igen. Ja, jamen, det var du kommer bare til. Du kommer bare igen. Du kommer bare igen. Tak fordi du får dig siddet. Jamen det er godt, det vil jeg gerne. Hvad forbinder du med bogtårnet? Jeg forbinder det med den gang jeg var lille og var i Aarhus for første gang. Der troede jeg, det var verdens højeste bygning. Ja, godt nok er Statsbiblioteket højt, men nok også kun verdens højeste bygning set med barneøjne i Aarhus. Til gengæld er stedet fyldt med gode historier. Jeg tænker faktisk stadig lidt på den arme mand fra Militærets Luftmeldekorps. Gav videre, om han nu også var mentalt til stede alle de år, han sad der alene på toppen og spejtede mod øst efter russere, der heldigvis aldrig kom.